Math is a wonderful thing. Math is a really cool thing. Hej. Det er en masse tal, det kan jeg ikke. Folk, der bedre kan lide tal, end de kan lide mennesker. Matematik er nørder. De er meget nørdede. De er sådan nogle nørder. Sikkert nogle nørder. Er de ikke bare sådan lidt nørder? Nørder, tror jeg. For det er ikke bare altid at blive sådan en matematisk form, og så ved de egentlig ikke rigtig noget om mennesker alligevel, når det kommer til stykket. Hvad kan vi bruge det til? Er der ikke flere spændende ting i livet, end at sidde og lave beviser over en eller anden trekantsmulighed? Skjorterne er sådan trykket godt ned i bukserne. Der er trukket alt for langt om i røven, og så sidder de med deres kæmpe briller, og sådan blyant i øret, og så sidder de bare og laver random matematikopgaver i hovedet. Så sidder de jo op den halve nat og spiller World of Warcraft eller League of Legends. Er det ikke mest bare snobber? Glorificeret sygeplejerske? De er meget ensidige. Vi kan se ting på en side af. Træls typer. Jeg er så klog, og jeg kan redde alle. Og sådan, jeg skal ud og være kirurg og skære i kød og sådan føde børn, og jeg ved ikke hvad. Og de er så pisse selvhøjtidige. Folk, der har valgt studie ud fra deres gennemsnit. Oh. De er så fulde af sig selv. Altså, de tror, at de er guder, og de tror, at de kan helbrede alle verdens sygdomme, men i virkeligheden så sidder de jo bare over i en bulikus og trækker. De tror, at de er all that, og nej, har de andet end bøger, de skal sidde og læse i fra 8 til 20. Og så er der måske lidt tørn, og så det eneste, de ser til omverdenen, er måske i deres egen fredagsbar, hvor de kun taler med andre medicinstuderende, der også synes, de er helt perfekte. I hurt myself today to see if I still feel. Hvis man læser psykologi, så har man jo et eller andet problem, som man ikke rigtig sådan helt har fundet ud af inden dag, og som man så tænker, at man skal bruge 7 år på at læse og tage frem til at kunne analysere. Alt for meget følelsespjæk, alt for meget. Skal vi dele? Skal vi sidde i en rundkreds? Skal vi hygge os? Nej. Men jeg synes, de lever lidt meget op i deres humor. Folk, der gerne vil studere sig selv. De er sådan nogle typiske terapeuttyper, der sådan bare sidder og så lader som om de er hyperintellektuelle, mens de lytter til, hvad du siger, og så siger de sådan, ja, nej, okay, bla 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 bla, og vender egentlig bare på, at de kan få lov til at snakke om sig selv. Læser man ikke egentlig bare psykologi, fordi man gerne vil vide lidt om sig selv? Jeg tror, de kan analysere alle mennesker helt vildt, og ved alt om, hvad alle andre tænker. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth, so help your black ass? You goddamn right. Won't you tell everybody what the fuck you gotta say? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad, cause I'm brown. Jura, det er meget tørt. Det er penselskirt, det er lipstick, det er briller, det er lystår. Bøger. Læser. Går i alt for meget sort tøj. Jura. Jurister sidder med deres meget, meget store bøger og lærer ting udenad. En flok mennesker, der basisk har begået en felinerklæring i forhold til sådan menneskeligt indhold. Med udenadslærer og sidder og terpe hele tiden, og er der egentlig nogen uden for arts, der har et liv? De sidder meget og terper paragrafer og paragrafer og paragrafer og paragrafer. Meget tørre. De sidder bare med næsten deres lovbøger og ved ikke rigtig noget, hvad de virkelig er. Pigerne, de har alt for meget sminke i håret. Eller i hovedet. Og sådan, det kommer garanteret også op i hårgrænsen. Meget make-up, og de prøver altid på at dresse sig selv op helt vildt meget. Man kan lave den der, hvor man lige slikker sig selv på fingeren og kører ned ad kinden på dem. Folk, der køber champagne for at hælde det på gulvet. Det er helt hederstigt. Det er helt hederstigt. Eazy-E, won't you step up to the stand and tell the jury how you feel about this bullshit? I'm tired of the motherfucking jacket. Sweating my gang while I'm chilling in the shack and shining the light in
kick ass. Or maybe because I'm